så er det jordens slutning. Altså, nu er vi alle sammen døde. Det var godt at kende jer, og jeg håber, at I har haft et godt liv. Hvis I ikke har haft det godt liv, så synes jeg i hvert fald, at I burde overveje, og så gør noget, som I synes er godt, og som I vil blive husket for og blive tilfreds med. Nu er det jo, at det er den 21. december, og der er 3 dage tilbage, før det bliver jul. Så jeg håber i hvert fald, at I synes godt om den her lille julekalender, der har været her i sidste tid. Og en anden ting, det er, at nu skal jeg ned til mine forældre. Jeg skal holde jul sammen med mine forældre og nytår sammen med mine forældre. Og nu skal jeg også huske at tage det der med, fordi jeg vil gerne læse op til eksamen. Selvom det måske er tåbeligt, men jeg ved i hvert fald, at jeg skal op til systemudvikling den 3. Og så en uge efter, så skal jeg op til algoritme og datastruktur, altså det jeg lige har vist. Og så skal jeg op til designing af interaktive systemer, tror jeg. Ja. Og så kommer selve prøven til sidst. Eller selvfølgelig selve den mundtlige prøve, der er til sidst. Så der kommer en uge, på hvert uge der er i den januar måned, kommer jeg til at have en eksamen. Så det er fint nok. Altså, så har man også tid til at læse til de andre sådan cirka en uge imellem der. Og ja, selvfølgelig vil jeg stadigvæk lave videoer indtil den 24. Så men for den aller sidste ting, jeg gerne vil sige, det er det her. En af mine største quotes, eller citater, der er: forget the risk, take the fall. If it is what you want, it's worth it all. Så uanset hvad, så prøv at gøre dit bedste. Altså, det værste, der kan ske, det er jo at falde, det er jo fail. Og du skal ikke være bange for det, for det gør alle sammen på et tidspunkt. Og også selvom jorden sluttede i dag, så håber jeg i hvert fald, at man har gjort det, man havde haft lyst til at gøre. Og jeg har gjort det, jeg har lyst til at gøre. Selvfølgelig er der altid mere at gøre, men jeg føler mig sådan mere eller mindre tilfreds med det, jeg har gjort. Det eneste, jeg mangler, det er faktisk bare også at blive færdig med den her uddannelse. Og så rejse rundt om verden. Det er det eneste, jeg har lyst til, og det håber jeg, at det kan blive opfyldt på et tidspunkt. Ellers så har jeg opfyldt alle mine andre ønsker, der er. Ellers har jeg faktisk nogle ønsker, som er ligesom, hvad kalder man det, ikke rigtige ønsker. Det var sådan nogle ønsketing, når for eksempel få superkræfter eller sådan noget der. Det tænker jeg også, jeg har ikke haft sådan noget der, tænker jeg. Men lad os tage over til mine forældre lige om lidt. Så begynder vi at tage hen til mine forældre. Yay! Så er vi på vej over til mine forældre. Hun kunne nok ikke se mig, så jeg går bare sådan her. Så det har været en fin tur, så altså, det har været kedeligt. Jeg er glad nu. Jeg sover i bussen, fordi det tager cirka en time eller sådan noget med en X-bus til at tage derned. Så ja, men altså, der er ikke så meget i det egentlig. Og jeg er min mobil, den her batteriet er gået fra den, så jeg kan ikke ringe til mine forældre. Og jeg kan heller ikke finde min oplader af en eller anden grund. Men jeg tror, jeg havde i hvert fald regnet med at tage den med. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke er der. Men i hvert fald, jeg snakker senere.